Hej og velkommen til. Tak fordi du tog dig tid til at trykke på linket. Jeg vil bare lige fortælle dig, at de her freeplay fodboldmål er nok Danmarks stærkeste og mest holdbare fodboldmål. De er lavet i galvaniseret stålrør, og så har de et net, som du faktisk kan fiske med, hvis man har behov for det. Men det betyder bare, at det er rigtig stærkt, hvor nettet på rigtig mange andre mål ikke er så stærkt, så de går hurtigt i stykker. Men det vil du ikke opleve med de her freeplay fodboldmål Elite Pro. Så er du på udkig efter noget, der holder, og noget, der virker, og noget, dine børn vil blive glade for, så skal du vælge sådan et fodboldmål her. Rørdiameteren, den er kraftig, og den er 7,8 cm i diameter. Og som sagt, så er det galvaniseret stål. Så det holder, og det virker. Så lad nu være med at gå ud og spare penge på et fodboldmål. Jeg ved godt, de er lidt dyre, men det holder, og det er det, der er vigtigst for dig. For så skal du kun købe fodboldmål én gang. Så hop ind og se udvalget i shoppen. De findes i sølvfarvet, som det her. Og så er de i sorte. Så god jagt, og som sagt, det holder, og det virker, og sådan er det bare. Ha' det godt. Hej.